Lige ord til Tore. Jamen, jeg siger tak. Skal jeg stå op, Thomas, ligesom dig? Det hører du ikke, Michael. Jeg hedder Tore. Jeg er sportschef i Danmarks Brydeforbund. Derudover så er jeg træner i Brydeklubben. Og så har jeg arbejdet en del med ATK, og det er lidt den tråd, jeg vil prøve at fortælle lidt om i dag. Jeg skal nok prøve at gøre det spændende for børnene også, men ellers vil jeg i hvert fald give forældrene en idé om, hvad det er egentlig, vi render og arbejder med, ud over eliten. ATK, det er noget, vi fik at vide fra Team Danmark, at vi skulle til at arbejde med, at vi skulle til at implementere. Så alle forbund, der er inde under Team Danmark, har blevet bedt om at skrive en bog om aldersrelateret træning. Det betyder, at vi har lavet en bog om, hvornår det er mest hensigtsmæssigt at træne de forskellige ting. Hvornår det er mest hensigtsmæssigt at træne akrobatik. Hvornår får vi mest ud af at lære vores brydere at slå en masse greb. Hvornår får vi mest ud af at lære, hvornår er det, vi kan sætte ind på de fysiske parametre. Og hvornår er det, vi kan sætte ind i forhold til at tage ud til stævner og have nogle kampe. Det er ikke det samme som, at der er noget, der er forkert. Der er bare nogle klogere mennesker end mig, som har forsket i det her og fundet ud af, hvornår er det egentlig, at det giver mest mening at lave forskellige ting. Det er det, vi har prøvet at beskrive i bogen, ikke kun os. Og det var sådan, ATK egentlig startede. Vi har så valgt i elitudvalget, som er Håkon, Simon og jeg, har valgt at lave nogle teknikmærker. Det har vi gjort af to årsager. Den ene årsag, det er at inspirere klubberne til at træne bredt. Den anden er, at for de brydere, der sidder her, det kunne godt være, at det ikke altid går lige godt til stævner, men så har man de her mærker, man kan gå efter. Det kan også være, at nogen bare ikke har lyst til at komme ud i stævner, men har de her kajak, de her mærker. Dem, som rigtig godt kan lide at komme i stævner, kan også bruge det til at udvikle sig hele tiden på mål, så lidt ligesom jeg kender fra karate, hvor man også går op til nogle prøver. Og det er så, nu har det været Simon Håkon og jeg, der er taget rundt nu, vi har fået to andre med, som står for udviklingsgruppen. Det er egentlig derfor, vi har lavet det her ATK. Det er ikke fordi, at Team Danmark siger, at det skal de. Men vi er egentlig også rigtig glade for at lave det, fordi det giver lidt mere mening, det vi render og laver hverdagen. Det er så det, vi i fællesskab med forbundet prøver at implementere rundt i klubber. Kvæg er klubbesøg, og vi har også holdt en masse samlinger. Næste skridt, som vi har indført for et års tid, der lavede vi en udviklingsgruppe, hvor vi samler alle de drenge, som har et sølvmærke, så vi lavede de her krav, det kan lige vende tilbage til. For at komme til et DM, så skal man kunne tage et sølvmærke. Og der er nogen, der godt kan tolke det som, at det er fordi, vi udelukker noget. Nogen. Nej, det er lidt ligesom, da Thomas sagde, det her med at udtage folk til stævne, at når de udtager nogen her, så gør de det, fordi de mener, at de sagtens skal være med til det her stævne. Det er for, at vi også lavede det med sølvmærke. Men vi siger, at alle drengebrydere og ungdomsbrydere skal have sølvmærke for at kunne være med til DM, så sikrer vi os, at der ikke er nogen, der får en røvfuld. Vi sikrer os, at de er nogenlunde på samme niveau alle sammen. Så er der, har vi fået lidt skudt i skoene, at vi udelukker nogen. Jeg synes egentlig bare, at vi gør nogen en tjeneste. Og også det her med, at så har man noget at træne frem mod. Man behøver ikke at nødvendigvis komme med til DM, når man er 10 år gammel. Det er i hvert fald vores filosofi omkring det. Så har jeg lavet den udviklingsgruppe for at komme tilbage til den. Og der kræver det også, at man har et sølvmærke. Igen også for, at vi kan tilpasse træningen til det niveau, børnene er på. Så der ikke er nogen, der keder sig. Den kører 6 gange om året. Og en er Luca, som er fra Nyeving, og en er Simon, som er fra Frederikshavn, som står for den. Og det vil jeg jo opfordre til, at man også, det ved jeg, Thomas har på sin plan, at man begynder at deltage aktivt i det. Fordi bruder, der har et sølvmærke. Næste skridt i Danmark Brydeforbund, det er det, der hedder Team 220. Det er det, der hedder man, som er ungdom juniorlandsholdet. Vi har valgt at kalde det Team 220, fordi at vi godt kan lide det her med, at der ikke kommer for meget pres på, at man er på et ungdom juniorlandshold. Det her med, at vi tænker langsigtet, selvom det er et ungdom juniorprojekt, så er det ikke indtil, at vi skal vinde i morgen, fordi vinder vi så ikke lige i morgen, så kan koden godt knække, så kan filmen godt knække, og så springer man måske fra, eller synes nogle andre ting er mere interessant. Så der, hvor vi kalder Team 22, det er egentlig ungdom juniorlandsholdet. Men igen, det er med at arbejde på den lange bane, og ikke kun nu og her. Næste skridt, det er lige startet. Vi har lige startet et kraftcenter i Nykøbing, som er DB's nationale kraftcenter. Der træner lige pt. Vi 20 på det her center, som træner 9-10 gange om ugen. Udover de træner super meget, så har de mentor tilknyttet. En, der
der hjælper dem med alt det uden for brudmadrassen. Og skulle de synes, jeg var et øjehul, så kan de også gå til deres mentor og fortælle vedkommende det. Så kan jeg mentor formentlig et dumt morgen i uret. Så har vi psykologer tilkoblet, hvor man kører nogle psykologer for at søge. Meget af det, der foregår i kraftsendelen, det her med det hele menneske. For at sikre, at hvis de skal præstere til træning, skal de præstere på madrassen, jamen så skal alt det udenom dem også fungere. Og det er sådan været af, det er det, vi har taget afsæt i forhold til at åbne det her kraftcenter. Derudover så er begge landstræner også flyttet til, for at vi ligesom har allerhøjeste kvalitet, når vi er på madrassen. Sidste skridt, det er singlelandshold, det er Marco Madsen og 4-5 andre. Som de fleste af dem er blevet koblet på det her kraftcenter, men der er også nogen, der vælger at træne stadig hjemme i klubberne. Det betyder egentlig bare, at man rejser meget, meget mere og har mange, mange lange samlinger i udlandet og sat sig mere professionelt, ligesom I kender det for rigtig mange andre sportsgrene. Har I glemt noget, Thomas? Nej, altså det er måske bare lige en præcisering af, hvem Simon er måske lidt... Simon Kukut, det er den landsholdstræneren. Ham, der slog flikflak i fjernsynet, der er Mark vandt semifinalen. Og Håkan, der lavede, prøvede at lave en baggang salto med skrue, og næsten landede der. Det kan Simon ikke. Nej, det kan Simon ikke. Det er assistentlandsholdstræneren, og Håkan er også landsholdstræner for ungdom og junior, hvor jeg også er inde over at hjælpe omkring den del. Så nogen spørger, det der er mest interessant for jer, det er jo egentlig at forstå, hvorfor vi lavede den her, hvorfor vi skrev den her bog, hvorfor er det, vi går så meget på de her mærker, og de her krav, vi har stillet i forhold til at kan være med til et DM, hvis man er i alderen 10-16, og hvad det kræver at komme på den her udviklingstrup. Udviklingstrup er lavet, igen ligesom her, det er lavet for fastholdelse. Det er lavet for, at man kan teste sig selv af, men også det her med, at man kommer på en stor sang med ligestillede børn, og kan forhåbentlig have en rigtig hyggelig weekend. Så udviklingstruppen er ikke et eliteprojekt, det er i allerhøjeste grad lige så meget et bredteprojekt, hvor man egentlig finder ud af, er det her egentlig noget for mig? Samtidig er det, at man viser sig frem, hvis der er, hvad det er. Det er det, man viser sig frem, så får vi et opkald eller en mail fra de to trænere, om at her der er spændende bud, og så vil lejlighed så invitere vi den på prøve på Team 22, eller Ungdom Juleland, så når man vil. Og så ser vi dem an. Så vurderer vi dem hen over en weekend, om de er parat. Der er forskel på at være teknisk parat, men hvis man ikke er moden parat, så konflikter det lidt. Jups. Har I nogle spørgsmål? Det kunne også være til andet. Noget i forhold til forbund, eller noget i forhold til det, jeg snakker om. Så skyder I bare løs. Så skal jeg svare efter det bedste evne. Ja. Freja, hende vil vi spørge. Jeg skulle lige til at spørge, om der var nogen her, der sidder. Jeg skal ikke vise nettet. Tore, han vil... Jeg har været til sådan nogle større, som jeg har. Ja. Så hvis jeg har noget spørge, så bare spørge løs. Vi kan jo supplere med, at de her satellitmærker, dem har store fokus på, at vi er faktisk, vi er i gang med at øve os på dem, så vi skulle blive super gode til at næste prøve at bestå alle sammen. Det håber vi. Er der sat nogle dato på mig nu? På prøven? Ja. Nej, det er ikke... Gør man det ligesom sidste år med samlingen i 2 år eller noget? Nej, det kan også sagtens være, at vi kommer forbi herovre. Okay. Altså, når vi inden længe, så ved jeg, at Luca og Simon og Michael Lyde, som sidder i den her styregruppe også, de har et møde om, hvornår de skal lægge de her forskellige prøver. Og for at blive præget om, der er rimelig mange herovre, som egentlig godt kunne tænke sig, eller der er et godt kul, som kunne være med. Så altså, nu bor vi alle tre i en øving. 4 af os, som kører ud og tester de her. Vi bor i en øving, så det vil være, når vi starter en bil op og kører herovre. Altså hvis 10 er så hurtigt som muligt, som drengene er klar, så burde vi tage den der prøve det, fordi så har de mulighed for at kan prøve det der udviklingstrup af. Ja, det var det, fordi de sidder pænt mange af dem med bronze. Ja, ja, det er jo det. Super fedt. Og det har vi stor fokus på, at de har muligheden i hvert fald, kan man sige, hvis man har lyst til at prøve det af. Og så er det selvfølgelig sjovere, jo flere man kommer afsted sammen. I hvert fald første gang, i hvert fald ikke til at man skal lære de andre igen, det er ved, at man gør det en del af meget for, at man
knytter nogle bånd på tværs af klubberne, ja. Fordi de har tro. Det er også en kæmpe del af det. Det er den der sociale del af det, når de her drenge begynder at komme med på de der samlinger. Nogle af de sidste uddelingstrupsamlinger, der er de mellem 30 og 40. Så når de først har været på en af to af de der samlinger, så har de også lært de andre fra de andre klubber at finde, og de ser dem til stævnerne. Og det er så noget der er med til fastholdelse, når man har sådan en stor gruppe. Der måske, hvis du har 8, jamen, så falder du hurtigt nogen fra, og så dør det hele. Men det er udviklingstrup, det har været en af de større succeser, som vi har sat gang i, synes jeg selv. Men den er med en samling fra hele landet? Ja, det er fra hele landet. Altså alle dem, der har sølvmærke, er egentlig velkommen, og så er det en af klubberne, der er. Dem er der 6 af om året. Jamen så siger vi tak til Tore, der er ikke flere spørgsmål eller kommentarer til omkring Danmarks Fodboldforbund. Det var sgu dejligt. Nemt. Tror jeg ikke, der er nogle klubber, der er mere, skal man sige, kritiske over for de ting, der sker i Fodboldforbundet end andre. Og der er vi måske ikke dem, der er mest kritiske. Men altså, det er jo det der med, at når der sker nye ting, så er det ikke alle, der er lige tilfreds med det. Men jeg føler i hvert fald, at det er et stort skridt i den rigtige retning, at man forsøger at gøre de her ting, som skulle hjælpe os i klubberne, for at fastholde brødrene. Men lige ord til Håkan, som vil fortælle lidt om hans karriere. Det er nogen, der er sangs for nogen, der ser mig. Ja. Jamen, jeg hedder Håkan, og jeg har tidligere været bryder selv. Nogle er som assisterende landsholdstræner og træner som to på ungdom- og juniorlandsholdet. Nu står der godt nok foredrag, ikke fordi jeg er ikke så vant til at holde foredrag om mine egne bedrifter, så derfor vil jeg opfordre især børnene her til at stille en masse spørgsmål hen ad vejen. Det jeg vil ligesom prøve at komme ind på, det er nogle af de til- og fravalg, jeg har gjort. Jeg har været mange steder rundt omkring. Jeg har ikke bare været i min egen klub. Jeg startede også i en klub ganske ligesom den her. Jeg startede helt tilbage, så startede jeg faktisk i Finland, da jeg var 5 år gammel. Så derfor kan det blive en lang fortælling, for det er en ret lang karriere. Men jeg startede som 5 år gammel, og jeg vil lige gribe nogle af tingene, som jeg hørte undervejs i jeres møde også. Det er ikke farligt at træne 3 eller 4 gange om ugen. Det startede vi med, da vi var i Finland. Det gælder om at få lavet noget, ligesom Thor også var inde på, at få lavet noget forskellig træning, så man stimulerer dem på forskellige måder, så vi ikke bare starter med at bryde, vi lærer så et hovedfald, og så er det vi prøver at blive gode til. Så man ligesom prøver at stimulere dem på mange måder omkring motorisk træning og hvad for en måde man ligesom griber det an på. Så det kræver selvfølgelig, at man har nogle dygtige trænere, nogle dygtige forældre, nogle dygtige i bestyrelsen, ligesom der ved noget om, hvad for en vej man skal gå, og i hvad for en rækkefølge det bedst kan betale sig og investere i. Men jeg startede så som sagt i Finland og flyttede til Danmark som 10-årig og startede i Herning Brydeklub. Og jeg var ret så heldig, at Herning Brydeklub på det tidspunkt var en af de førende klubber i Danmark i starten af 90'erne og op igennem 90'erne. Og vi havde egentlig et okay elitemiljø på national plan. Vi havde ikke noget elitemiljø som sådan internationalt. Men jeg startede i en rigtig god klub, hvor der var et højt niveau, og hvor jeg kunne blive rigtig længe og udvikle mig rigtig længe. Og det jeg blev omkring 14-15, som jeg kan se, der er nogen hernede, der begynder at blive. Jeg bestemte mig allerede ret tidligt for, at jeg ville blive bryder. Jeg var ret god til det, og så er jeg noget ADHD, eller hvad man nu kalder det. Og så jeg bestemte mig allerede som 14-15 år, for jeg ville i hvert fald jagte det her og se hvad det kunne blive til. Og så var jeg endnu en gang heldig, at vi havde på det tidspunkt en John Vestergaard, der er nogen af jer, han der kender ham. Han var selv aktiv på topplan, og han stoppede hans karriere lige der omkring, hvor jeg begyndte at gå i gang med min. Så der fik jeg ligesom en elite-træner fra allerhøjeste niveau, som der ligesom kunne hjælpe mig videre, indtil jeg blev 19-20. Og der kom noget uddannelse, som jeg også kunne tage. Jeg fik også taget mig en uddannelse, det fik jeg ved hjemmefra, jeg skulle, fordi jeg havde lyst. Jeg havde bare lyst til at bryde,
Men det fik jeg taget mig, så det kan godt lade sig gøre at tage en uddannelse, imens man også prøver at satse på noget, der ligner elite. Og da jeg så blev de her 20 år, 22, 21, da jeg var færdig med min uddannelse, der følte jeg ikke rigtigt, at jeg havde udfordringer nok i Herning Brydeklub, og de kunne ikke rigtig ligesom rykke mig til det næste niveau. Min træner kunne sikkert godt, men det kræver også, at man har nogen at træne med. Også nogen, der gerne kan presse en, og nogen, der er lidt bedre, nogen, der er lidt ringere, så man har lidt i ligesom alle niveauer. Og der skete så det, at jeg blev kontaktet af en klub i Sverige. Jeg havde været i kontakt med dem før, jeg boede lidt i den svenske liga. Allerede da jeg var 17 og op til jeg var 20, og så da jeg var færdig med min uddannelse, så blev jeg tilbudt at blive halvtidsprofessionel i en svensk klub, hvor de fandt et arbejde til mig, som jeg egentlig selv kunne bestemme, hvordan og hvorledes. Jeg ville passe det sammen med min træning. Træning havde de rig af, det kunne de tilbyde to gange om dagen. Jeg havde masser af sparringspartner, jeg havde dygtige trænere. Jeg fik en fri bil, en fri lejlighed. Der kan man nemlig ønske sig, når man er 21 år gammel og kommer i brud. Så jeg havde det rigtig godt i nogle år derovre, og i samtidig med det her skete, vi var faktisk et par stykker mere, der var i Sverige. Der havde vi en landstræner fra Sverige, han blev så landstræner i Danmark. Og det var vel egentlig ham, der startede den opblomstring, vi har set igennem de sidste 15-20 år, hvor mig og Mark, vi startede nogenlunde samtidig på et ungdomslandshold. Dengang var vi 40 stykker, og så, ja, som tiden går, så bliver man færre og færre, og der er nogen, der finder på noget andet. Men der var det som Danmarks Brydeforbund gerne ville, det var selvfølgelig også at skabe noget. Et elite miljø, eller noget, der i hvert fald begynder at ligne elite i Danmark, så vi ikke alle sammen skulle flytte ud og så samles en gang imellem. Team Danmark kunne også godt se, at vi var på vej dengang, så Team Danmark startede et elitecenter op i Farum i 2005-2006 stykker. Så der havde jeg været i Sverige i nogle år. Og jeg havde det rigtig godt i Sverige, men så da det her elitecenter kom i Farum, der blev vi tvunget, dem der var på landsholdet, til at flytte til Farum. Og ligesom vi prøver med det her nationale kraftcenter nu, det er måske lige for årgangen yngre, mange af os var senior i juni dengang. Så det var mere et direkte eliteprojekt, hvor Team Danmark gik med ind og støttede det, både med økonomi, men også med fysioterapeuter med alverdens målinger og lidt mere professionelt setup. Og som der er sikkert også nogen af jer her, der ved, så var det jo ikke et vellykket projekt som sådan. Vi havde verdens bedste faciliteter i forhold til træning og i forhold til, at vi kunne få lov til at træne alt det, vi ville. Der var fysioer, der var læger, der var alt andet. Alt andet end at der var ikke nogen, der rigtig havde tænkt på den sociale del, når man samler en masse gutter i starten af 20'erne. Hvad med arbejde, hvad med boliger, hvad med noget socialt liv udenfor. Det var der ikke rigtig nogen hjælp at hente. Både forbundet havde nok set lidt skævt, men så sandelig også til Danmark. Den del var der ikke styr på. Så da farmprojektet blev døde i omkring 8-9 stykker, der havde jeg så ikke tænkt mig at stoppe nu. Så måtte jeg ligesom kigge mig om efter det næste sted, hvor jeg følte, at jeg kunne udvikle mig, hvor jeg synes der var et elite miljø. Og på det tidspunkt var Brydeklubben Thor i Nykøbing, de var godt i gang. Mark har også flyttet derned igen, og mig og Mark, vi er helt sammen næsten lige siden starten. Så Mark han flyttede hjem igen, og jeg skulle også bruge et nyt miljø, så jeg flyttede til Nykøbing. Og var der de sidste 4 år, hvor jeg boede frem til 12. Og hvor det egentlig er gået ret hurtigt siden da med at få skabt endnu mere Nykøbing. Og nu har vi så skabt det her kraftcenter, og det tror vi rigtig meget på. I løbet af de næste 4-8 år, så bliver det rigtig spændende at arbejde med. Det var ret hurtig gennemgang alligevel. Så der er masser af... Jeg kan tage de største. Jeg var med til 2 uger eller selv i 2004. Der kvalificerede mig som den første i 24 år, tror jeg, på det tidspunkt, hvor vi ikke havde haft nogen med til OL.
Og det var selvfølgelig, at det var altid et kæmpe stort mål for mig, at blive den første til et eller andet. Godt være, at jeg lige blev første til OL, men så blev den første, der kom med, eller så blev jeg den første. Så det er altid godt at have lavet sådan nogle målsætninger ret tidligt. Jeg missede så kvalifikationen i 8. Der var min tvillingebror med, og Mark var også med, uden den store succes. Og i London i 12, der var mig og Mark med, vi blev begge to en flot 5. plads. Ret skuffende, men så fik vi heldigvis rettet op på det. Nu er i Rio med Marks flotte sølvmedalje. Og vi håber, eller vi ved, at vi kan bygge på det her, som vi kort snakker med Kurt om. Altså, der er sikkert en masse af, der så det i fjernsynet, og så, at for en gang skyld, så fik vi noget opmærksomhed og positiv opmærksomhed. Og vi har altid fået at vide, at brydning er ikke en, der er lige uden at se af sport. Det er ikke noget, man lige har set på fjernsynet. Alligevel havde vi 500.000, og så jeg så Marks finalekamp. Så det er bare lidt om, hvordan vi fortæller historien, i stedet for, at vi fortæller, at det er også nogle svære regler, og der sker ingenting. Det, er ligesom, det går meget, kommer meget, meget ind på, hvordan vi fortæller historien, og hvad vi fortæller til de unge mennesker omkring vores sport. Ja. Jeg nåede også nogle medaljer. Jeg fik en bronzemedalje til EM i 8. Og det var sådan en ret stor forløsning for mig selv, fordi så man ligesom brugte den der grænse med en stor international medalje, og så begyndte det ligesom at blive lidt nemmere. Fordi den der med at komme fra Danmark og så tro, at man skulle være ud, og det var ret svært i starten. Kom ud, og vi har ikke haft nogen med i 20-30 år til OL, og vi har ikke haft nogen, der var i nærheden af noget til EM eller VM. Så det var lidt op ad bakke til at starte med. 2009 havde vi så VM i Herning, hvor vi havde det bedste VM nogensinde for Danmark, hvor Mark han blev nummer 2, jeg blev selv nummer 3. Og så har vi jo egentlig været ret stabile sidenhen, Mark især. Vi har taget medaljer stort set hvert år. Vi har sådan taget små skridt fremad på alle mulige parametre i år. Udover Marks medalje i Rio, så fik Nicolai Mohammed fra VK2 for første gang i 9 år en medalje til et ungdoms-VM. Så vi synes egentlig, at vi rykker ret godt på alle niveauer i øjeblikket. Yeah. Har I nogle spørgsmål? Nogle knækkerne? Jeg kan supplere lidt, altså Håkan, det er jo den. Håkan han i en ganske tidlig alder, så kunne alle godt se dengang, at der var noget krummer i ham. Og lidt det sjove ved Håkans historie er egentlig, at Håkan har altid været det, vi i Danmark bruger, det kalder et kæmpe talent. Og folk de snakker, det var kun spørgsmål tid, så skulle han nok nappe en medalje, både som ungdom og som jun, og han rykker op som senior, der skulle han bare nappe en medalje, der var ikke nogen, der forstod, at Håkan Anders ikke nappede en medalje. Men Håkan holdt skruen lige i vandet, og vi skulle altså helt hen til, han var 27-28 år gammel, før han fik den første medalje. Selvom man har sagt 10-12 år, ikke? Og det er jo lidt til alle jer unge mennesker. Altså, sidder han ikke lige i skabet det første år eller andet år, jamen, tålmodighed, det er en rigtig god ting at have. Og så hårdt arbejde. Fordi hårdt arbejde, det belønner sig på et eller andet tidspunkt. Men hvordan bliver man ved med at holde motivationen over så mange år? Jamen det er jo ligesom alt andet. Det går jo op og ned. Ligesom i et arbejdsliv, så går det op og ned. Altså, det er jo, man lærer lige så mange lektier af at være bruder, som om man lærer i det almindelige arbejdsliv. Så det er jo, og så er det jo bare, for mig er det her med at komme i et miljø. Fordi jeg er ledet at være på træning sammen, og andre går på arbejde. Og der kommer vi i et miljø, hvor vi ikke sætter grænser på hinanden, fordi vi sigter alle sammen mod toppen. Så det er et meget inspirerende miljø at være en del af. Alle de mennesker, vi møder og træner, og hvad vi ellers har, vejledere, kosteksperter og lignende og dem. Vi kigger altid på at optimere, altid på at blive bedre. Så det er noget, man altid kan tage med sig, når man så slutter sin karriere. For der er jo mange, der står i kø for at få fat i nogle elitesportsfolk, når de er færdige. Fordi de er så vant til at arbejde målrettet. Og vi kan se vinklerne lidt hurtigere end mange andre. Så det er ikke en dårlig uddannelse at blive elite inden for noget som helst. Det bliver kraft, som det. Jeg har været elite, men er det kun til elite? Det kan være, jeg lige synes, det er det. Ja, det er elite. Ja. Hvor mange har I sådan en elite? Hvor mange altså personer har I?
der er på det niveau? Vi har, altså vi har 20 brødre, men vi har jo ikke kun på Nykøbing. Okay, det er jo... Ja. Frederik Bjerg, som har boet nede i Nykøbing, han har gået nede i 7-8 år. Han er fra Herning, fra Håkernerskoven. Ja. Frederik har boet nede i 3 år snart. Han er også fra Herning. Så har vi, så der Oliver Jensen fra Heres, er lige flyttet dertil med hele familien. Og han er kommet på den. Og så har vi en, Lukas Stadelsen fra Frederikshavn, som lige er flyttet ned. Og så er flere udefra. Så tror jeg mere eller mindre resten. Louis Bur, Viking, udefra. Ellers er resten... Ja, BK Torres er elite. Folk, dem, der nu har committet sig, der er også elite folk, som har sagt, det bliver for meget. Ja. Det er måske vigtigt også at sige, måske, at det er... Kunne jeg forestille mig også næsten et must, altså hvis man skal komme så langt, som du er kommet på, så det kræver også ligesom at have noget rygdækning hjemmefra, ikke? Jo, naturligvis. Min far har jo, specielt min far har jo været en stor del af brydning på mange forskellige poster. Han var, da jeg var i Herning Brydklub, der jeg kom ind i bestyrelsen og var formand der i mange år. Og han tog det så videre på forbundsplan, og så sidder jeg i dag også i bestyrelsen, så jeg har altid haft rigtig god opbakning hjemmefra. Ikke sådan, at han har pæset mig, men... Nej, jeg tænker mere på, at det også kræver noget på hjemmefronten, at der er nogen, der ligesom støtter op og gør det. Gør det. Det er utrolig vigtigt, at man har noget forældreopbakning, at man har opbakning hjemmefra, ellers så bliver det meget, meget svært. Men man kan sige, i forhold til det her med, at man, hvis man skal ligesom tage nogle nøgleord ud af det, som Håkon siger, så er det jo det der med, at man har besluttet sig i en alder, når man føler, man er klar til det, kan man sige, ikke? At nu det er det her, jeg vil. Det betyder ikke, at man ikke kan beslutte sig op. Nej. Men der er jo mange, der prøver. Der er jo mange, der falder fra. Men, altså, det er jo, lige præcis. Man kan jo altid give dem et skud. Man skal nok nå at tage en uddannelse. Det garanterer. Men I bliver ikke olympiske mester som før. Nej, det er det her med, at det, altså, man er nødt til at tage, hvis man, det kan godt være, at man er 20 år, kan man sige, der kan jo måske forældrene store medspillere det, at man siger, at du skal have en uddannelse også, som det, Håkon fortæller. Vi bor i Danmark, vi kan altid nå at tage en uddannelse. Ja, og det er rigtigt, men det er jo det der, vi er jo opdraget sådan, at vi skal have vores uddannelse i Danmark. Man skal bryde nogle regler også. Ja. Det skal man for at kunne bryde nogle grænser for at kunne nå det store mål. Og så det er, det kan man sige, det kan være pointen i, at man kan altid nå at få en uddannelse, men man kan ikke altid nå at blive topbryder eller top idrætsudøver. Det har vi har haft, uden at nævne navnet, så har vi haft nogle stykker, når de bliver junior, når de bliver de der 17-18 år, så får deres forældre lige pludselig rigtig meget fokus på den der uddannelse. Ja, man kan, hvis han nu lige tager 3 år på lavere blus, hvad kan jeg lige så godt sige, 3 år på lavere blus der, bare hjemme. Ja. Det gør det ikke i Rusland. Hvis du tager 3 år på lav blus, hvis du er rigtig dygtig, når du er 17-18, så tager du 3 år på lav blus for lige at få uddannelsen med. Det gør det ikke i Rusland, det gør det ikke i Iran, det gør det ikke i, der kører de på for fuld smager. Så hvis du mister 3-4 år der, så bliver det meget svært at komme med. Man kan gøre det. Man kan tage det samme til lidt af flere, der har gjort. Det kræver bare lidt mere. Så Team Danmark har jo lavet en ordning også, som hvis man er inde over eliten, så kan man få forlænget sin uddannelse med et år. Det vil sige, når man går på handelsskolen, som normalt var lavet, som var 3 år, så får man forlænget til 4 år. Så der, for det første er der forståelse for at tage fri, og for det andet så har du nogle mindre fag end alle de andre, der, dem har vi også haft mange af. Så selvom de har sat sig ben hårdt, så har de slet ikke fået en uddannelse, der bare taget 1 år længere. Så man kan sagtens kombinere det. Det er jo sådan lidt med, bukkerne er lidt med den type, okay, så er det all in, og så når det ikke er brydning mere, så kan han tage en uddannelse. Men vi har rigtig mange af vores unge, som kombinerer det, de får længere bare deres uddannelse med et år, og så går det hånd i hånd, og så kan man give fuld gas. Men det er da vigtigt, at man ligesom altså siger det, hvis man tager det valg og siger, det her det vil jeg sgu gerne prøve at se langt, hvis jeg kunne nå, og så man også skal være indforstået med, at man så forlænger sin uddannelse, at det bare tager det lidt længere tid. Men man kan sige, at det er jo ingenting i forhold til, hvad man kan få af en karriere i en anden ende, og plus man stadigvæk kan nå at få sin uddannelse videre, når først man er i gang og færdig med at lave sin elite i deres gren.
selvfølgelig, så håber lige den her, så skulle jeg gerne med at bryde, selvfølgelig, det er klart. Men det er jo lidt generelt for alle sportsgrene. Ja, men altså, så også lige til, at jeg prøvede rigtig mange forskellige sportsgrene også, fra jeg var 5 til jeg var 15. Så jeg begyndte jo heller ikke at specialisere mig. Jeg går til fodbold, ligesom alle andre raske drenge. Jeg prøver at gå til badminton, svømning, dart, you name it. Jeg har næsten, jeg har prøvet rigtig mange ting. Og det tror jeg også er rigtig sundt for også for dem, der er her. Det er fint, at de går til fodbold. Det er fint, at de går til svømning. Bare lige at man får trænet noget forskelligt, så det ikke bliver specialiseret meget tidligt. Nu, det kan godt være, at der er lige for, ja, det kan godt ikke være forældrene, men det der med specialisering, det er måske, hvorfor er det vigtigt, at man ikke specialiserer sig for tidligt? Det er simpelthen grænser for ens udvikling på den lange bane, og derfor er det, vi gør, og som Arsene også gjorde, at meget, vi træner alt muligt med alt forskelligt, ikke kun det samme, for træner man kun det samme, ja, så kan man kun den her ting, og så bliver det svært at bryde den der grænse med at udvikle sig til nogle nye ting. Så derfor er det ekstremt vigtigt, at man træner bredt og ikke kun det samme og det samme. Og det er det, der forstås med specialisering, det er, at man specialiserer, det kan man gøre senere, når man bliver ældre, så man specialiserer i nogle forskellige ting, man bliver rigtig god til. Altså det er den her måde, man bryder på. Men hvis man gør det for tidlig alder, så er det svært at komme det sidste stykke, når man bliver ældre. Det er det, man forstår ved specialisering, ikke? Forstår I det, dreng? Er det fuldstændig muligt at bygge, eller hvad? Ja. Det var med der. Men det er også bare lige for at give et indblik i, hvad det kan ende op i, og hvad for nogle valg, man er nødt til at tage, hvis man vil den vej. Vil det 100%, så er man nødt til at vælge nogle ting fra. Og det, ja, men de ting, man vælger fra, det er ikke sikkert, at man får dem igen, men man får nogle andre oplevelser, som man ikke kunne have fået, hvis man ikke havde valgt de ting fra. Det var godt, du sagde det, fordi jeg synes nemlig også tit, når elite sportsfolk snakker, eller sportsfolk, så det er de der hårde fravalg. Vi får lige så mange gode ting i den anden ende, og vi oplever nogle ting, som andre ikke gør. Så det, ja, jeg ser det ikke som en dårlig ting. Ej, det er ikke alle, der får lov til at komme til OL, eller EM, eller VM, eller... Så det... Eller, nu skal vi sige, på jeres niveau, så er med til tur til Holland. Det er måske ikke alle jeres skolekammerater, der prøver det, som vi har været afsted på her flere gange i klubben. Så det er jo bare, må sige... Så det er fedt oplevelse. Et skridt på vejen. Men hvis I ikke har mere, er der ikke nogen, der har flere spørgsmål eller noget, så vil jeg sige tak for, at I vil komme til vores forældremøde. Jeg håber, at alle forældre og brødre har fået et indblik i, hvad det er, vi går og laver, og hvad visionerne er for Danmarks Brødreforbund. Så vil I gerne gå ind og gøre jer klar til at træne, så træner vi lige 5-10 minutter. Hvis I er friske på det, eller lige ved at falde stæver, ja. Ja, dagen vil jeg være på. Ja, det kan jeg også. Vi giver en måske. Tak for hjælpen. Det er godt. Det er godt.
efter den. Kig efter den. Ja. Ja, også bare krydser. Bare krydser med den anden, så kommer armen op, eller hånden op, så kig efter den. Prøv. Ja. Okay, vi får en baglæns også. Vi starter bare med at krydse baglæns. Bare start med at krydse benene først. Bare start med at gå bankes uden armene. Krydse benene, og styr på benene først. Krydse bare bagved, der gang. Bagved. Og så prøv at sætte hånden på igen. Vi bakker, vi vender rundt, og så bakker vi. Prøv at holde benene strakte, armene strakte. Det er det.
det er nu mig, der slår. Så presser jeg lidt, ham den vej, han presser lidt tilbage, så bliver det meget mig. Nu må jeg slå. Okay, så husk at få noget bevægelse på, og gør det nemt for hinanden at slå dagene. Vi laver fem hver til hver side. Husk, bevægelsen er vigtig. Oh, that's it.